Og så skal vi til Randers, hvor Socialdemokraterne er sat under pres. Så sent som i dag har en af partiets helt store støtter, FOA's formand Inge-Lise Kristensen, meddelt, at hun nu stiller op for velfærdslisten til kommunalvalget i november. Og den nye liste vil gå benhårdt efter de socialdemokratiske vælgere. Velfærdslistens styregruppe er i fuld gang med at finpudse listens politiske program. Det, som er velfærdslistens opgave i det her valg og i byrådet, og det er selvfølgelig at få byrådet til at prioritere velfærd. Velfærdslisten har netop afsløret, at formand for FOA i Randers og tidligere medlem af Socialdemokraterne, Inge-Lise Kristensen, bliver nummer 2 på listen efter Kasper Fur. Og nu går den nystartede liste for alvor efter at kapre socialdemokratiske stemmer ved valget om 2 måneder. Jeg håber jo, at vi kan samle nogle stemmer op, som i dag ikke helt ved, hvor man vil stemme hen, som også tidligere har været socialdemokrater og SF. I Inge-Lise Kristensens gamle parti er man skuffet over, at hun nu stiller op for velfærdslisten. Jeg havde da gerne set, at Inge-Lise var blevet i Socialdemokratiet og kæmpet de uenigheder, hun har inden for Socialdemokratiet. Det har jeg ikke lagt mærke til, hun har gjort, og det synes jeg måske er lidt ærgerligt, at man så bare sapper over til det næste. Redaktionschef på Randers Amtsavis Axel Præstmark advarer Socialdemokraterne mod at undervurdere velfærdslisten. Man kan være uenig i velfærdslistens politik, men man kan ikke være uinteresseret i deres eksistens. Hvis man er det som politiker, så er man ude i noget, der er livsfarligt. Velfærdslisten stiller op med hele 23 kandidater til kommunalvalget, og ambitionerne er høje hos den nystartede liste, som ikke stiller sig tilfreds med blot 1 mandat i det nye byråd. 2-3 stykker. Hvad vi får med her, det vil være en positiv overraskelse. Og hvem velfærdslisten vil pege på som borgmester, har de endnu ikke besluttet.